3, 2, 1, stop! Oh. Yeah! Jeg er tilbage! Hej, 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 hej! Julie her! Du ser på The Club! Sådan! Skynd jer, skynd jer, skynd jer! Yes! Yes! Og vinderen er Philip! Det blev helt sportigt med gutterne. Pauline! Bra jobbat! Och bra jobbat du också. Tack för kampen. Mange kunne rigtig godt lide Pauline spillet, men jeg fik kun 2 likes. Nu skal jeg tage en selfie. God dag! Vil du også tage en? Ja. Yeah. Jeg tog 2 stykker. Skal vi ikke uploade dem? Efter 10 minutter hender det her. Lad os se, hvor mange like-klik vi har fået. Ja. Yeah. Wow, jeg har fået 55. Det er fantastisk. Hvor mange fik du? Jeg fik kun 2. Det er ikke så dårligt, virkelig. Jeg mener, det var i det mindste ingen, som mislykte det. Ha? Og i næste uge kan du se det her. Ja! Jeg vandt! Altså, det er fusk! Det, der går ud på nu, det er, at I to I skiftes til at tage et æg og smaske det i hovedet på jer selv. Welcome. Glem nu ikke at subscribe til vores kanal lige her. Og hvis du gerne vil se nogle flere sjove videoer, så klik her. Vi ses snart igen. Hej hej!